ikke en chance for at nå at stoppe. Jeg har taget en tur til Valby. Herude der er der nogle problemer med nogle unge mennesker, der står heroppe bag støjværn og leger kylling med togene. Og det vil jeg jo gerne på det kraftigste fraråd, at man gør. Fordi hvis I står her, hvor jeg gør nu, så når toget kommer kørende hernede, så kan vi først se jer 250 meter før. Og vi har ikke en chance for at nå at stoppe. Så selvom der er fri adgang herop til, og man bare kan gå op ned fra stien af, så er det ikke ensbetydende med, at man skal gå herop. Falder I, når I står herude i sporet og skal væk, så er I heldige, hvis I slipper med at få kørt en fod eller et ben af. Jeg siger ikke, det er fordi, du skal lade være. Jeg vil opfordre dig til det. Men når du ramt af et tog, så kommer du ikke hjem igen. Så derfor er det utrolig vigtigt at holde sig langt væk fra banen. Naboerne herinde, de frygter, der sker en ulykke snart. Dagligt, der hører de toget tyfonerende, når de kommer kørende. Hjertet sidder i halsen op på dem, fordi de er bange for, at der er nogen, der kommer til skade. De hører heldigvis grinende børn løbe væk herfra. Dem, der bor herinde og er nabo til støjværnet, de bliver forskrækket hver gang de hører toget tyfonere, når der står unge mennesker heroppe og leger på skinnerne. De er bange for, at der snart sker en ulykke. Så derfor vil jeg råde til at lade være. Det her er lavet som flugtvej. Det er derfor, der ikke er nogen love i. Der er en skrant ned. Den skal man altså lige passere for at komme op. Så det er ikke bare fordi, at der er fri adgang til leg eller noget som helst. Det er der overhovedet ikke. Jeg opfordrer dig til at lade være. Det er ikke kun naboerne herinde, der bliver bange. Det gør vi også som lokomotivfører, når vi kommer kørende her. Når vi kører allerhurtigst her, så kører toget 140 km i timen. Jeg kom kørende med ca. 100 km i timen rundt i svinget, og så er der en gruppe unge, der står inde ved hegnet. Jeg er så heldig, at de ikke står på skinnerne, men bliver nødt til at tyfonere, fordi de simpelthen står alt for tæt på. Hvis der var sket et eller andet, en af dem var snublet eller faldet, så havde jeg ikke kunnet nå at stoppe lige meget, hvad fanden jeg havde prøvet. Så heldigvis skete der ikke noget den her gang. Så se, kommer der tog her. Der dukker toget lige pludselig op i. Man har ikke en chance for at nå at stoppe. Så lad være med at stå heroppe og lege kylling. Fordi står du derude midt i sporet, når toget det kommer, og du skvatter, så kommer du hjem til din pårørende igen. Han opfordrer til at lade være. Ham der, han kørte ikke så hurtigt, bare lige kom forbi her. Han skal holde stille i Valby. Men det ændrer ikke på, at han ikke kan nå at stoppe, når han først ser herover. Jernbanen, det er ikke nogen legeplads. Gå ikke over sporet.